Hej og velkommen til en Mohammed Det Giver Mening video. Jeg har lavet en ny kanal på YouTube, så jeg er ikke den bedste YouTuber. Ja, det er jeg ikke. Vi skal lave en overlægger challenge. Vi skal prøve at ramme overlæggeren fra lang afstand med en plastikbold på street. Yeah. Så hvis I rigtig godt kan lide videoen, så husk at subscribe og like, hvis I kan lide, og abonnere. Ja. Og giv nogle kommentarer. Ja. Ja, giv nogle kommentarer, for eksempel giv nogle kommentarer til nogle idéer, jeg kan lave. Eller subscribe på hans YouTube-kanal. Ja, det er også. Okay. Okay, super Harry, du starter. Okay. Okay. Kom nu. Du rammer men du rammer ikke overlæggeren. Nej. Okay. Min tur. Okay. Så er Mohammeds tur. Lad os se, hvis han brænder. Og det gjorde han sørme. Det var satme ikke ligesom mig. Og så starter 1-0 til Mohammed. Mig. Ja. Ja. 1-0 til mig. Yep. Og så står der 1-0 til mig. Husk med Harry, man har kun 3 forsøg. Og jeg prøver 1, og du har prøvet 1. Og jeg rammer højere end dig. Ja. Du må godt skyde. Det var langt ude, Harry. Ja, så står der... Ja, han har ikke fået noget point endnu. Ja, der står stadig 1-0. Og nu er det Mohammed, der skal skyde. Det bliver så sørme godt. Shit. Og så står der 2-0. Okay. Nu står der... Så er det mit afgørende skud. Ja, men 2 sekunder. Nu står der 2-0 til mig. Og det er sidste gang. Så jeg har vundet lige meget hvad. Ja. Du må godt skyde. Lige meget hvad så har vundet. Du må godt skyde. Hvis jeg rammer overlevet. Skyd! Ja. Helt ned. Okay. Så er det Mohammed. Ja. Den samme plads, men det var okay. Ja, der stod 3-0 til mig. Ja. Ja, jeg vandt den her challenge. Så hvis I vil, kan I følge mig og ham. Hvad hedder du? På kanalen? Jeg hedder Hadi, men jeg har ikke fået lavet en. Det må kun jeg får lavet en. Ja, så din kanal hedder Super Hadi. Ja, min kanal hedder Super Hadi. Fordi jeg har en trøje. Okay, jeg er ligeglad. Husk at subscribe og like, hvis I synes, den var god. Ja. Og abonnere. I må godt, I må også abonnere. Giv en god kommentar til, hvad jeg skal lave. Og jeg vandt 3-0. Så det giver mening.